til Lyngby. Hvordan kunne det være, at det var Lyngby, som fik lov at få glæden af dig? Jamen, først og fremmest, fordi jeg synes, det lyder som et utroligt spændende projekt. Og det er en klub, som jeg i mange år har ført en del samtaler med, og det har så ikke lige kunne lykkes. Men da det så blev til igen, og jeg viste interesse, så var jeg ikke i tvivl om, at det var det, jeg skulle. Nu har du var et år i AGF. Hvad er det for en Jeppe Kjær, som kommer til nu? Du spillede ikke så meget for AGF, men er det stadig den samme hurtige angriber? Ja, det synes jeg. En dygtigere spiller teknisk. Jeg har lært utrolig meget af det år at være. Både teknisk, men også menneskeligt. Så jeg synes, at det er en klogere spiller og en bedre spiller. Men det skal jeg selvfølgelig lige overbevise om, at det også er tilfældet først. Og hvad er sådan dine ambitioner for op på det Lyngby her? Jamen det er at hjælpe holdet til at rykke op. Det er sådan set den ambition, der kommer med, og den som jeg ved, at folk deler her. Og det er også en af årsagerne til, at jeg synes, at det lyder rigtig spændende. Så det er helt klart ambitionen. Men hvad er det for nogle ting ved projektet, som tiltaler dig? For det første virker det som en rigtig dygtig træner, som vil vinde først og fremmest. Og det tiltaler mig meget. Og så et virkelig dygtigt fodboldhold, som spiller god fodbold og spiller også lidt mere direkte form, som jeg mener, jeg kan indgå i, hvor mine kvaliteter kan komme til ord. Så ja, det er mange faktorer. En spændende klub, en traditionsklub. Der er mange ting.